Gå lige tænder på jer. Ja. Ja. Du skal lige trykke på den, tryk den ned. Altså før eller? Bare nu. Jeg hedder Clara, og jeg arbejder som politisk praktikant på den danske ambassade i New Delhi. I mit daglige arbejde, der bruger jeg rigtig meget tid på at overvåge nyheder. Og ligesom holde øje med, hvad der foregår i Indien og vores sideakkrediterede lande. Det bruger jeg for eksempel til at hjælpe med at lave indberetninger til Udenrigsministeriet på forskellige sådan politiske ting, der foregår. Derudover så deltager jeg tit i møder hos blandt andet EU-delegationen, hvor jeg så rapporterer tilbage til ambassaden på, hvad der foregår til de her møder. Jeg er også med til at hjælpe, hvis vi for eksempel får besøg fra ministre fra Danmark. Der er jeg med til at hjælpe med at lave deres program og forberede ting i forhold til det. Arbejdet er så meget dynamisk, og der kan være rigtig mange forskellige typer opgaver, hvilket er super, super spændende at få lov til at være med til. Jeg har valgt at søge stillingen som praktikant på ambassaden i Indien, fordi jeg synes, Indien er et virkelig spændende land, hvor der foregår rigtig mange ting. De oplever rigtig stor udvikling på mange forskellige områder og bliver ligesom en vigtigere og vigtigere aktør sådan i international politik. Derudover så er ambassaden blevet fået den her klimafrontpost af Udenrigsministeriet, som bare betyder, at de fokuserer mere på klima i deres arbejde med Indien, og det synes jeg er rigtig spændende at være med til. Og derudover synes jeg bare, at Indien er et virkelig interessant land at få lov til at leve i. Virkelig spændende kultur, og der er rigtig mange spændende steder, man kan tage hen og besøge i sine weekender osv. Så det er en fed mulighed for at prøve at bo et helt anderledes sted og udfordre sig selv lidt.